Vi har et fællesskab, der styrkes af vores forskellighed. For dyrene har jo ikke tøj på, de har ikke tøj på, og meget tøj på, når det bliver koldt. Så det gør dyrene. Er det ikke en blød pels? Ja. En gruppe af vores tosprogede elever har timer i sprogcentret, hvor de lærer danske ord og begreber. Den kender vi. En pige med en bold. Hvad er det? En ugle. مع فرحان يخش عمديت. أهلا وسهلا على مسيح ثقافية. كنت يعتك على kulturaften هم nej. Velkommen til kulturaften. Forældre og børn møder hinanden i leg, sang og dans, når skolen inviterer til kulturaften. Aftenen bliver arrangeret sammen med de tosprogede forældre. Så har vi nok. Er nogen, der mangler nogen? Så har jeg nogen her. Er det en tynd eller en tyk? En tynd. Værsgo. Vi får på den måde alle mulighed for at lære mere om andre skikke og kulturer. Har du også det? Så skal vi vente den om. Og så skal vi skaffe den der til. Jeg vil ikke gå herfra uden. Der er ikke noget sammen med sammen her. Og så går I også den anden side sådan. Ja, nu spiller fodbold til sidst. Ja. Vi skal kaste stenene. Ja. Og så se, hvor mange point kan du score. Og så er det, at den streg. Så kan du for eksempel den her. Og scorer du. Det er samme spil, vi har også. Det er samme spil. Det er simpelthen samme. Og så det her. Ja. Det er sjovt. Det gør på anden måde. Det kan man ikke finde ud af. Næste gang bliver endnu nemmere. Det er 1-3. Hos os er alle børn forskellige, og skolen rummer mulighed for, at hver enkelt barn lærer.
Se mere på Lundergårdsskolen, skoleintra.dk.